Har du kroniske smerter, stress eller problemer med helbredet? Zoneterapi kan afhjælpe en lang række problemer og dårligdomme hos folk i alle aldre. Bentes Zoner tilbyder almen zoneterapi med speciale i muskel- og ledproblemer. Kontakt Bentes Zoner på telefon 42 22 31 90 eller se benteszoner.dk. Bentes Zoner. Blid behandling. God effekt.